Når du har styr på dit CV, er det tid til den motiverede ansøgning. Og det første, du skal gøre, er helt enkelt. Læs jobopslaget grundigt. Hvad er det for en afdeling, du søger stilling på? Hvad er det for nogle værdier, der lægges vægt på? Og hvad forventes af dig, både fagligt og personligt? Er der noget særligt omkring værkstruktur, forskning, undervisning eller uddannelse? Din ansøgning er det dokument, der binder dit CV og jobopslaget sammen. Derfor skal det tydeligt forholde sig til det konkrete opslag. Din ansøgning kan med fordel bygges op i 4 dele. Et motivationsafsnit, et fagligt kompetenceafsnit, et afsnit om dine personlige kompetencer og til sidst en afslutning. Du bestemmer selv, om du vil være tydelig omkring opbygningen ved at bruge underoverskrifter eller skrive mere flydende. Det vigtigste er, at teksten er overskuelig og logisk opbygget. Lad os starte med en vigtig pointe. I rekrutteringsanalysen fra Ballisager så angiver 79% af arbejdsgivere, at motivation for stillingen er det vigtigste element i en ansøgning. Motivationsafsnittet er altså ikke bare en indledning. Det er faktisk her, du skal overbevise ansættelsesudvalget om, at I er et godt match. Undgå bare at skrive, at du er meget motiveret, for det er alle. Gå i stedet for i detaljer. Hvad er det præcis ved specialet, der interesserer dig? Hvad i jobopslaget fanger din opmærksomhed? Der er særlige funktioner, patientgrupper eller udviklingsområder, som du brænder for? Eller har du hørt godt om afdelingen fra kolleger? Vær konkret, og pas på med kun at fokusere på, hvad du vil have ud af stillingen. Forklar også, hvad det er, du kan bidrage med. I det faglige kompetenceafsnit så forklarer du de kompetencer, du allerede har, som er relevante for netop den her stilling. Søger du en introduktionsstilling i akutmedicin, så fremhæv f.eks. dine kompetencer eller erfaringer i ultralyd, modtagelse af akutte patienter eller tværfagligt samarbejde. Er du mere interesseret i klinisk biokemi, så kan forskningserfaring, analytisk sans eller interesse for data være relevant. Men husk, det skal ikke være en gentagelse af dit CV. Udvælg det, der er mest relevant for stillingen og underbyg det med eksempler. I det personlige kompetenceafsnit skal du beskrive, hvem du er som kollega. Hvordan arbejder du? Hvad er vigtigt for dig i et samarbejde? Hvilke værdier bringer du ind i afdelingen? Igen er det vigtigt at være konkret. Hvis du skriver, at du er engageret i arbejdsmiljø, så underbyg det. Har du f.eks. siddet i trivselsudvalg tidligere, eller taget initiativ til sociale arrangementer? Har du arbejdet med feedback eller supervision? Det personlige afsnit handler ikke om dine fritidsinteresser, men om din professionelle personlighed. I afslutningen runder du af med en kort og præcis opsummering. Gentag kort, hvorfor du søger stillingen. Fremhæv dit vigtigste bidrag og udtryk, at du ser frem til muligheden for at uddybe din ansøgning med en samtale. Hold det enkelt og professionelt. Hvad angår layout og formalia, så hold dig inden for de formelle krav. Din ansøgning skal være maks 1 side og gerne kortere. Prioriter benhårdt. Slet det mindre vigtige, så der er plads til det væsentlige. Sørg for, at der er luft mellem afsnit. Undgå tæt skrevet tekst. Lad være med at ændre marginer for at få mere plads. Og læs grundig korrektur. En gennemarbejdet og præcis ansøgning, den signalerer professionalisme, omhu og gode skriftlige kommunikationsevner. Og det er i sig selv en kompetence. Hvis du ønsker mere hjælp, så tilbyder Yngre Læger jobsøgningskurser, hvor du kan lære mere om at skrive ansøgning og CV. Akademikernes A-kasse har et videokursus om ansøgning og CV. Og vi har også tidligere skrevet blogindlæg om emnet på bedrelæringforlæger.dk. Har du brug for personlig sparring, så er du velkommen til at kontakte os på lægecoaching@gmail.com. Held og lykke med jobsøgningen.